Jeg har et puslespil her med tre forskellige bjørne. Der er puslespil med isbjørn, med sådan en brun bjørn og med en pandabjørn. Jeg tror, vi starter med isbjørnen. Det er det, der er nemmest. Der er nemlig kun fire brikker. I det med den brune bjørn, der er der seks brikker. Og i det med pandaen, der er der ni brikker. Lad os prøve at se. Først skal vi finde alle brikkerne, der er noget med is og sne og vand og sådan. Lad os se. De her store nogen. Sorterer vi dem lige sådan der. Ja, og brun bjørn. Sådan. Så er vi klar. Det med fire brikker, det er jo nemmest. Der er jo nemlig fire brikker. Lad os se, her har vi hjørne i hvert fald, og en pingvin. Det skal nok være heroppe i hjørnet. Den lægger vi der. Så er der noget vand, og der er også et hjørne, så den skal nok nedad. Lad os se, om de passer sammen. Ja, det gjorde de. Her der kan vi se en lille smule af isbjørnens øje og dens ene øre. Og nu har jeg den her brik, hvor der også er et øje på, og hvor der også er et øre på. Den skal nok være her ved den anden så. Ja. Og så bliver det nemt, for der er kun én brik tilbage, og der er kun et sted, den kan være. Wow. En isbjørn. Der leger med to pingviner. De har sådan nogle ringe, som de får fiskene til at hoppe igennem. Hyggeligt. Lad os prøve den med den brune bjørn. Der er jo lidt flere brikker. Lad os se, hvad vi kan finde. Det er altid en god idé at starte med at finde nogle hjørner. Og jeg kan se, der er et hjørne der. Og hvad er der billede af på den her brik? Det er noget med græs. Og græs, det er ikke op i luften. Det er nede ved jorden. Så jeg tror, at det her hjørne, det er nede i bunden hjørne. Lad os finde noget mere græs. Ja, her er der et til hjørne med græs på. Det lægger vi den anden side. Og det, der skal være imellem her, I kan se græs med blomster. Græs med blomster. Det skal nok også være noget med græs med blomster på. Nå, vi kan faktisk ikke se det. Sådan der. Græs med blomster. Græs med blomster. Så det, der skal være i hullet her, skal også have græs med blomster. Jeg tror, det er den her. Lad os lige hive den ned. Ja, sådan der. Og sådan der. Så har vi faktisk allerede hele bunden på puslespillet med den brune bjørn. Lad os se, hvad vi har tilbage. Igen, jeg tror, det er godt at finde nogle hjørnestykker. Jeg ser, her er der et hjørnestykke. Men er det så det der hjørne? Skal det være herover, eller skal det være herover? Ja. Lilla og lilla. Jeg tror, det skal være her. Lad os prøve. Yep. Så er der noget andet, der kan hjælpe os. Her der kan vi se bjørnens næse og bjørnens mund. Hvad tror du, der skal være ved siden af bjørnens næse og bjørnens mund? Ja, det skal være noget, resten, noget mere bjørn. Vi har en brik her, hvor der ikke er så meget bjørn på, og så har vi en her, hvor der er bjørneøjne og bjørneører. Det skal nok være i nærheden af den næse der. Lad os prøve med den. Yes. Den sidste brik, den bliver nem. Man kunne også have set det på, at der er bikube, og her er der også lidt af bikuben. Ja, det skal nok være sammen. Brun bjørn. Seks brikker. Den var da også meget god, hva'? Sidste bjørnepuslespil, jeg har, det er det her med pandaerne. Snart så kommer der jo pandaer i zoologisk have. Eller ikke snart. Der er ikke så lang tid til, som der har været. Men Københavns zoologiske have får pandaer her i 2019. Lad os se. Hvad kan vi starte med? Enten skal vi finde noget, der passer sammen, eller også så skal vi finde nogle hjørner.
Jeg kan se et hjørne her i hvert fald. Og der er billede af en panda, der sidder ned. Pandaer sidder ikke i træerne, så jeg tror, at det her det må være nede i bunden af puslespillet. Lægger hjørnet her. Og pandaen har sådan en åben mund, så måske kan jeg finde en brik, hvor resten af den pandas ansigt er på. Altså den her, den er jo for stor, den kan ikke. Det må den næsten... Nå, nu ved jeg det. Prøv at se. Jeg troede, det der var en panda, der havde åben mund. Men prøv at se, hvad det er, når jeg sætter den her på. Det var øjet. Det var pandaens øje. Men det passer i hvert fald sammen. Ved siden af, der er der foden af den store panda. Og herover, der er der noget mere fod. Lad os prøve at sætte dem sammen. Ja. Yeah. Hvad så? Så er der den. Ej, ved I hvad? Prøv at se. Den her brik kommer fra et helt andet puslespil. Den var ikke blevet ryddet ordentligt op. Nå, jeg håber, vi har alle brikkerne til den her, så nu bliver jeg helt i tvivl. Her er der i hvert fald noget mere panda. Pandamor eller pandafar. Og når vi har fået det ene øje, kan jeg se, at vi har brug for det andet øje. De skal nok være tæt på hinanden øjnene. Nu begynder vi også at kunne se, herover der er der sådan nogle høje bambusser. Og her der er mere sådan nogle blade. Det er nok nogle af dem. Der er to hjørner her. Ja, det må være den her. Ja, passer den? Ja, den passer. Så den her må være hjørnet over i den anden side. Puh, nu begynder jeg at kunne se, at vi har alle brikkerne til det her spil. Det var heldigt. Det her det er også et hjørne. Og det, der er kun et hjørne tilbage, så det må være det her. Og så et hul, en brik. Det må passe sammen, tror du? Yes. Panda puslespil. Det var tre bjørne puslespil, vi fik lavet der. De var søde, hva'?